Ved du, hvad en SN2M-model er? Eller hvad man bruger en akustisk datalogger til? Det er det, jeg skal kigge nærmere på i dag, i dette afsnit af Under Overfladen. Jeg befinder mig lige nu på Aarhus Universitet i Roskilde. Nogle kender det som Risø, og andre som det gamle DMU. Men det er her, sektionen for havpattedyrsforskning, den befinder sig. Og jeg vil gå under overfladen for at finde ud af, hvad det er, forskerne egentlig taget går og bruger deres tid på. Måske er det muligt for dig at høre den støj, der er her på Risø. Måske bor du selv i nærheden af en større trafikeret vej, hvor støj er en del af din hverdag. Sådan er det også for meget af det liv, der bor ude i vores indre farvande. For Danmark har nogle af verdens mest trafikerede farvande, og heriblandt Kattegat, som vi skal snakke mere om i dag. For udover at Kattegat er stærkt trafikeret, og det skaber en masse undervandsstøj, så skaber det også en større risiko for kollision imellem skibene. Og det nye projekt, Tango, skal være med til at undersøge, hvad der sker, når man omlægger en skibsrute. For det er nemlig blevet bestemt, at den her skibsrute i Kattegat skal deles et andet sted end hidtil. Og det gør, at noget af den lettere trafik bliver ført tættere på Sverige og ned gennem Øresund. Og den tunge trafik kommer ned igennem Storebælt. Og det gør også, at støjbilledet bliver delt. Og her har vi mulighed for rent faktisk at undersøge, hvad sker der med støjen, når skibstrafik bliver omlagt. Men før de her undersøgelser de kan løbe af staben, så skal der samles en masse lytteudstyr. Og i dag har jeg fået mulighed for at komme med Jeppe og Pernille ned i kælderen for at se dem samle sådan en SN2M-model, som er en akustisk datalogger, der altså kan optage den her skibsaktivitet. Så der vil jeg gå ned nu. Følg med! Her ser vi den akustiske datalogger i SN2M-modellen. En akustisk datalogger er som i ordets forstand et instrument, der kan logge akustisk data. Det vil sige, at den har en hydrofon, som optager lyd, og det lagres så på nogle SD-kort, som Jeppe står og roder med her. Derudover så er det i gang med at sætte en masse batterier i loggeren, fordi den skal registrere lyd i 3 måneder i Kattegat. Pernille prøver at forklare mig lidt om, hvordan den fungerer. Ja, som vi så programmerer tingene på. Og så her der er der også noget, man kan trykke de der små knapper over. Okay. Så sætter man SD-korten i her. Og så styrer den her på de der, og så kommer det displayet. Det du kan se nu, det er, at den går ind og læser SD-kortet. Ja, så når jeg kigger på, om der er noget på. Med EU's havstrategidirektiv er der kommet en klar retning for, hvordan vi sikrer et godt havmiljø. Ikke bare i Danmark, men i hele Europa. Og det er især de her menneskelige aktiviteter, der har indflydelse på havmiljøet og skaber undervandsstøj. Og det er et af de helt store indsatsområder her de sidste par år. Skibstrafik, konstruktion, seismiske undersøgelser er nogle af de aktiviteter, der producerer utrolig meget støj under vand. Her i kælderen er den akustiske datalogger nu blevet samlet, lukket forsvarligt og har fået tilført sådan en jerngitter, der beskytter hydrofonen. Og så er Pernille altså klar til at tage afsted. Det er tidlig morgen før solopgang, da forskningsskibet Aurora sætter ud på Kattegat. Pernille fastgør nogle orange trawlkugler til det akustiske lytteudstyr, og det gør, at der skabes opdrift, så at dataloggeren står lodret i vandsøjlen og samtidig er nem at indsamle, når vi skal udskifte udstyret. For helt præcist at vide, hvordan vores havmiljø har det, så bliver vi nødt til at overvåge det. Og det er blandt andet noget af det her projekt Tango det skal i gang med. Her har vi en helt unik mulighed for rent faktisk at finde ud af, hvad der sker i et miljø, når der tilføres en støjkilde. Efter 3 måneder skal udstyret hentes igen. Det gør man ved at sende en kontaktenhed ned i vandet, som sender et unikt signal til releaseren, der derefter slipper sandsækkene. Trawlkuglen er fyldt med luft og hjælper udstyret med at komme til overfladen, så vi kan bjæve det. Især i de varme sommermåneder ser vi, at udstyret bliver tilgroet med muslinger og roer. Og det skal man selvfølgelig være opmærksom på, for de sætter sig også på hydrofonen
og det kan have en påvirkning på den sidste del af optagelserne. Nu er det tid til at få udstyret hjem og få det rengjort, så det er klar til en ny omgang, og så skal data analyseres. Når mængden af undervandsstøj den stiger, så kan det have en negativ effekt på de arter, der lever i havet, som blandt andet det danske marsvin. De bruger lyd til at kommunikere med og finde føde, og det er blandt andet noget af det, jeg gennemgår i et af mine andre afsnit, som handler om lyttestationen i Middelfart.